Så er der jo det ved Mentica, at den er ikke alene et fantastisk sted at være, den har også gjort utrolig meget for rigtig, rigtig mange mennesker. Sådan som jeg var, før jeg kom på Mentica, det har jeg forsøgt at fortælle folk om, men der, altså folk, der ikke kendte mig på det tidspunkt, men der var ikke nogen, der har troet på, at jeg var sådan, fordi at jeg er så meget anderledes nu, end jeg var dengang. Altså, dengang ville jeg aldrig nogensinde have turet, og som jeg gør nu, sidde foran en kamera og fortælle om, hvordan jeg havde det, og hvordan jeg har haft det, og så videre. Fordi jeg havde det så elendigt, og altså, jeg havde en middelsvær depression, som simpelthen den havde jeg fået, fordi at jeg havde haft det så elendigt på de fire tidligere skoler, jeg havde gået på. Og jeg synes, at det er ret imponerende, at Mentica kan få 7 års elendighed til bare at forsvinde på 2 år. Bare sådan lige, altså. Det synes jeg virkelig er rigtig fantastisk. Altså, jeg klarer mig nok, selvom Mentica lukker. Fordi jeg har det så godt, som jeg har det nu. Men jeg ved bare ikke, om alle de andre, der går der, de vil komme til at kunne klare sig ude på en almindelig skole. Det er sådan set det, jeg er mest bekymret for, ved at Mentica lukker. Der er nogen, der har stjålet kagen. Den er lige der. Nej, den er blevet stjålet. Og jeg vil nu finde ud af, hvem der har stjålet kagen. For ser du? Men... længden af en krumme fra en spandauer er 12 mm. 12 gange længden af en spandauer i centimeter er 37. Overgade 37 er en adresse. Den geografiske koordinat på adressen Overgade 37 er 3764 gange 1732. Så det vil sige... Og hvis vi så tager og trækker den ene koordinat fra den anden, så bliver det så til 732. Og Rugårdsvej 732 er adressen på Freja, hvilket vil sige at... Så det vil sige... Illuminati confirmed? Nej, din klaptorsk! Det vil sige, at det er Freja, der har stjålet kagen. Det var et godt nok stykke arbejde, Dr. Hudson. I lige måde, Sherlock Grounds. Hvad laver du med min lomme, din lille tøv? Hvad laver du med den?